Ja, hvad er Descartes' udgangspunkt? Jamen, det er at vide noget om verden. Descartes havde det med, at vi skal vide det om verden, selvom ved at stille en masse række spørgsmål. En af dem er, at han havde et forbillede med matematikken, hvor man ved, at han får et svar på de mest ting. Så har vi også været af den metodiske tvivl, hvor man skal sætte spørgsmål på alle de ting, man ved, og man tror, om det er sandt. Et eksempel er for eksempel ens sansererfaringer, hvor man ser en bygning fra længere afstand, og man tror, at den er meget stor, men når man kommer tættere på, så kan man faktisk se, at den er meget mindre, end den burde være. Og så derfor skal man sætte tvivl på alt det, man tror er sandt. Og hvad betyder cogito ergo sum? Cogito ergo sum. Det er Descartes' erkendelse om, at fordi han kan filosofere over livet, så er han i live. Men direkte oversat, så betyder det, at jeg tænker, derfor er jeg. Og hvad er omverdensproblemet? Det er et problem, som Descartes mener, der er, og det betyder, at man kun kan vide, at man selv eksisterer, for man ved ikke noget om alle ting omkring en tænker. Og så bliver man nødt til at tvivle på alt, man ser, for det kan være noget, man bliver bildt ind, og det eneste, man reelt ved, det er, at man selv eksisterer. Han løser til gengæld omverdensproblemet ved at snakke om, at i stedet for at sige, at der er en dæmon eller en ond kraft i verden, der vil have, at man tvivler på alting, så er der en Gud og en god kraft i verden, som gør, at man kan stole på alting. Så derfor bliver man nødt til at stole på, at de sanseindtryk, man får i nogle sammenhænge, og i de fleste sammenhænge rent faktisk er sande. Descartes han er dualist. Det betyder, at han tror på, at kroppen og sjælen er to separate ting. Han ved, at hans sjæl eksisterer, og hans sind eksisterer. Men han håber på, igennem den løsning af omverdensproblemet, som man har, erkendelsesteorien, at hans krop også eksisterer.